så er den, den blå morfo er lige kommet ud af sin puppe, og puppen kommer fra Costa Ricas regnskov, så den er fløjet hertil. De her flotte grønne pupper, og så hænger vi pupperne op på væggen, og så kommer de friske, nye sommerfugle ud af deres pupper. Og så begynder de at parre sig næsten lige med det samme. Begynder de at parre sig, og så ligger de æg, og så æggene er sådan små sorte, gråsorte, kan man sige, små bumser her, der sidder på bladene. Og efter et stykke tid, så kommer der larver ud af de her pupper her, ud af de her æg her. Og det, der er interessant her, det er, at det har taget rigtig lang tid at finde de rigtige planter fra Costa Ricas regnskov. Det er sådan en koralplante, Eutrina. Og hvis vi ikke har Eutrina-planten, så får vi ikke nogen æg og larver ud af morfo-sommerfuglen. Og heroppe i toppen er der en sjældenhed i Danmark. Det er en af de få steder, måske, jeg ved ikke om det er det eneste sted lige nu i Danmark, men en af de få steder i Danmark, hvor det overhovedet lykkes at få larver af blå morfo. Den sidder heroppe. I starten er den helt gul og rød. Og når den bliver større, så får den endnu større børster på og er gullig og ser mere drageagtig ud, den ser mere farlig ud. Og det vi håber på nu, det er, at de her larver her, som vi har fire af de store, der sidder også en her, at de begynder at forpuppe sig og sidde her på grene som en helt grøn, næsten som et grønt hønseæg eller grønt dueæg. Og så, hvis det lykkes, så er det i hvert fald rigtig, rigtig heldigt, fordi så vil vi kunne undgå at blive ved at købe de kostbare pupper fra Costa Ricas regnskov, så er det bedre, hvis vi selv kan lave vores egen produktion af sommerfugle. Og det er lykkedes med de små heloconider, de små dem, der har sorte og pink striber, den lille postmand, der er det lykkedes, og det lykkedes med svalehalen. Vi har 100 svalehaler nu, som er vores egen produktion. Men den blå morfo, det er en virkelig, virkelig en stor ting, at det lykkes.